Start bare. Hej, jeg hedder Ingrid, og jeg vil vise noget grafik, som man kan lave på en plade. Jeg har sådan en ganske tynd plade. Det kan være zink, altså hvad I nu har på jeres skole. Jeg vil bruge 2 farver til det her. Jeg har startet med en blå her, og der lægger jeg lidt mere op. Rigtig dejlig. En rigtig dejlig farve her. Der skal man lige sørge for trods alt dække lidt til. Så har jeg en hvid her, som jeg håber jeg kan åbne. Og nogle gange der kan de jo være lidt seje, så jeg skal lige have lidt hjælp til den her, tror jeg. Ja. Så har jeg den. Der var den. Og der tager jeg lige lidt sværte op her. Og den har jeg liggende på den anden plade, så er jeg sikker på, at det ikke bliver blandet sammen. Sådan. Nu skal jeg lige have farven lidt bearbejdet, så jeg kan bruge min valse. Fordi den har jeg i sinde at lægge. Den vil jeg faktisk lægge over hele pladen her. Der skal være sådan nogenlunde ensartet lag på det. Det var jeg bare i sinde at lægge her. Sådan. Så har jeg den hvide farve. Og den kan man kan jo lægge den næste farve ind på virkelig mange måder. Jeg kunne vælge at simpelthen lægge den ind med den spartel, jeg står med. Det er fuldstændig op til en selv, hvordan man arbejder med det. Og jeg skal lige snuppe lidt mere. Så kan jeg også bruge en lille valse. Jeg skal lige have en ensartet, altså mængde på valsen. Og den har jeg i sinde at lægge hernede. Det giver ikke ret meget, men det giver en lille ændring i farven. Så har jeg min kridt her. Så skal jeg lige sørge for at tørre malingen af her en gang imellem. Jeg kan godt få den her farve frem, som jeg bruger, hvis jeg virkelig arbejder med det. Så har jeg den fordel her, ved at sige, det var ikke lige det, jeg ville. Så trækker man simpelthen spartlen op igen. Det er sådan lidt imellem, man kan sige, det er sådan en lille smule imellem, altså maling og grafik. Altså grafikken kommer jo af, at det bliver trykt.
Jeg synes, der mangler lidt her. Så derfor går jeg ind og arbejder lidt med min farve. Simpelthen, så jeg tager her det her farvekridt, det giver ikke så meget, men så bruger jeg det simpelthen til at tegne med. Jeg har brug for en struktur heroppe, og det er det, jeg lægger det med. Så har jeg jo den fordel også her, men jeg synes, at den her, den blev ikke lige som jeg ønskede det. Så kører jeg lidt over her og bygger den op igen. Se, ved denne her metode, der er man jo nødt til at have det hele på én gang. Det andet, jeg har vist, der kan man gå tilbage og bygge noget mere ind. Men her skal man være sikker på, at det, man har lagt, det er sådan, man vil have det. Og faktisk, der vil jeg sige, at jeg vil prøve at trykke det nu. Simpelthen. Så det her, til den her teknik skal man jo have en presse. Og fordi den her plade er så tynd, så er den strammet rigtig hårdt. For at være sikker på, at det bliver et ordentligt tryk. Og der har jeg spændt den rigtig godt ned. Så har jeg noget trykpapir her, og det er ikke gjort vådt, det er simpelthen bare skåret i en størrelse, der er passende til trykket. Det er noget sådan ikke meget tykt, altså trykpapir. Det er omkring 200 gram, og det er ikke gjort vådt. Nu lægger jeg det forsigtigt hen over pladen. Og så husker jeg et dækpapir, sådan at man beskytter det filt, der ligger her. Så kører jeg pladen igennem her. Og så nu har jeg tilfældigvis rene lillefingre, så nu er det det, jeg bruger. Så ser vi, hvordan det bliver. Så fik jeg dette tryk. Okay. Så det her, til den her teknik skal man jo have en presse. Og fordi den her plade er så tynd, så er den strammet rigtig hårdt. For at være sikker på, at det bliver et ordentligt tryk. Og der har jeg spændt den rigtig godt ned. Så har jeg noget trykpapir her, og det er ikke gjort vådt, det er simpelthen bare skåret i en størrelse, der er passende til trykket. Det er noget sådan ikke meget tykt, altså trykpapir. Det er omkring 200 gram, og det er ikke gjort vådt. Nu lægger jeg det forsigtigt hen over pladen. Og så husker jeg et dækpapir, sådan at man beskytter det filt, der ligger her. Så kører jeg pladen igennem her. Og så nu har jeg tilfældigvis rene lillefingre, så nu er det det, jeg bruger.
Så ser vi, hvordan det bliver. Så fik jeg dette tryk. Okay. Hello, my name is Ingrid, and I will try to show you one more time a way of making some graphic in a very simple way. So here I have my printing ink, blue color, and I will put it on this piece of metal. This is a very thin piece. It is you can use for instance a zinc. Sorry. Nu bliver jeg begyndt at blive nervøs. Vi klipper det ud. Godt. Ja. Eller aluminium. Ja? Aluminium, ikke? Jo. Aluminium, yeah, aluminium. This is a very thin piece of aluminium, and now I have added my blue color, and then I'll try to I will put some as white in my print, and I will do it in the different ways. And you can actually use all kinds of tools, whatever you have or find. If you use some plastic knives, a spoon, anything you find. So here I will build a little as motif. And I want something tall here. Maybe you can see what it is. And now I need to use the other end here. So I am actually partly drawing with the white as a printing ink, and partly as removing the blue color. So here I will add a little fish. And as I like suns, I will put a sun up here. It is very hot, therefore it's as white, or it could be the moon. So now I try to put it here in the press, and I have already made the pressure so it should be supportable as usable for this as a thin plate. And my paper is not that thick, it's about 200 grams. And I will place it very carefully so it will cover all the plate, like this. And here I have my paper. I will put it here to
protect the cover plus here. And just to be sure, before I will print, I just check it. Maybe it could be a little more tight. So it's an exciting moment where I will make the print. Let's see what we made of this. It's a little landscape with a fish and a giraffe and some trees.